Hey Christian, skal du ikke hjem og lade min barbie? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal se, om jeg spiller guitar. Nå, men så ses vi. Ja, vi ses. Hej. Du har reddet mit liv. Det var så lidt. Jeg tror lige, du skal hjem og lege med mig. Ja, nej.